Godt. Det vi har her, det er carbon C, og det har 6 positive protoner, og det har et neutrontal på 12. Carbon. A, R, B. Og så komme videre i forhold til atoms opbygning, så i kernen af carbon, der er der 6 protoner, som er symboliseret med den røde farve, og der er 6 neutroner. Og i første skal, Ja. der har vi 2 elektroner, som er symboliseret med en blå farve. Og i næste skal, der er 4 elektroner. Så det er vores forklaring på et atoms opbygning, med at et atom er opbygget af en kerne, hvor inde i kernen der har vi neutroner og protoner, og så udenom kernen der har vi skaller, og i skallerne der ligger vores elektroner, og det er vores forklaring på en opbygning af et atom. Yep, så i gang. Okay, her der har vi et standard helium, og det der er med helium, det er et neutrontal af 4,003, og det protontal, der er i det er 2. Og det er, der er 2 protoner, 2 neutroner, der kommer de 4 neutroner. Det har 2 elektroner i sin yderste skal, som er første skal. Og hvis det er, at man skal lave om til en isotop, så har man så har man 2 protoner stadigvæk. Men det der sker med neutronerne, det er, at du har 3 neutroner inde i kernepartiklen. Og udenom der har du stadigvæk 2 elektroner. Og det er et isotop, det er egentlig bare, at der kommer et andet neutrontal end protontallet. Ja. Yes, og her har vi så noget med skalnummer, og det er så herude i de forskellige skaller her, i yderste skaller og så videre. Formen for at stille den her op, det er 2 gange skalnummer i anden. For eksempel, hvis vi tager den her, der har vi 2, og så i næste siger vi 2 i anden, det er så 4, og så gange med 2, det giver så 8, som vi så får i den anden skal her. Og det foregår så bare også ud i tredje skal og i fjerde skal. Og jeg skal forklare lidt om oktetreglen, og oktetreglen går ud på, at atomer de skal ønske at få maks antal elektroner i yderste skal. Og hvor vi kan se, at oktetreglen starter, det er i hovedgruppe 8. Og jeg har taget et eksempel med her, som er helium. Og helium har 4, hedder en neutrontal på 4 i kernen, og har 2 elektroner i yderste skal. Og derfor følger den oktetreglen, hvor den har maksimum antal elektroner i yderste skal. Og på grund af det her med, at alle atomer ønsker at have maks antal elektroner i yderste skal, så forekommer der ioner. Og ioner, det er den her regel med, at atomer gerne er klar på at afgive eller modtage elektroner for at få maksimum elektroner i yderste skal. Og det er det, oktetreglen går ud på, at atomer ønsker at have maksimum. Og nu kommer vi til vores sidste punkt, som er top 3 over de grundstoffer, som forekommer mest på jorden. Ja, og i naturen. Og i naturen, ja. Nummer 1, det er oxygen, og den findes både i vand og i vores atmosfære, når vi selvfølgelig trækker luften, som er nødvendigt. Og der har vi 49,4% der. Og på anden plads kommer Si, også kaldet silicium, og det står for 25,8%. Og de 25,8%, det finder vi i vores jordskorpe. Ja, og så kommer Al, aluminium.
Det er 7,5%. Det er noget, man finder i undergrunden her ved jorden, og det bruger man blandt andet til mobiltelefoner og biler og så videre til at gøre det mere holdbart.